Ja, drenge og piger, nu skal vi altså i gang med at lære, hvordan vores fantastiske AMCS-tracker virker. Når du møder ind, så starter du appen og logger ind med brugernavn og password. Vælg den tracker, du skal køre i, og vælg den tur, du skal køre. Appen viser en oversigt over turen, og nu skal du trykke på menu og efterfølgende trykke på påbegynd tur. Tjek om informationerne er rigtige på næste skærmbillede, ellers ret dem til. Tryk på påbegynd tur, og nu starter arbejdstiden. Når du holder foran traileren, skal du trykke på den første destination, i dette tilfælde M60, og bagefter trykke på ankommet. Nu kommer der helt automatisk en læseliste frem, og du er klar til at køre hen og hente en løftevogn. Når du igen sidder i bilen, trykker du afslutte, og du er nu klar til at komme afsted. Kør forsigtigt. Når du ankommer til første sted på turen, skal du trykke på ankommet. Så kommer der liste frem over det, du skal læse af. Hvis en palle er beskadiget, kan du trykke på foto og tage et billede og trykke brug foto. Så gemmes billedet i appen. Hvis antallet af paller ikke passer, retter man det til i appen. Hvis der er andre palletyper, kan det rettes til ved at trykke på andre emballagetyper. Vælg den type emballage, der er brugt, og skriv antal ude til højre. Vær omhyggelig med at få noteret det rigtige, ligesom du plejer. Nu skal du registrere returvarer. Det sker ved at rulle ned og notere det rigtige antal ud for hver type. Når du er færdig, trykker du på plustegnet ud for underskrift, så skifter skærmen, og du er nu klar til at få butikkens underskrift. Nu er du klar til at komme videre, og når du igen sidder bag rattet, trykker du på afsluttet. Skulle du ved et uheld komme til at trykke en gang for meget, trykker du bare på planlagt, og så kommer appen tilbage til der, hvor du er kommet til. Ved næste butik gentages det hele igen. Nogle gange er der en grund til, at tingene tager lidt længere tid. Derfor kan det være en god idé at tage billeder af årsagen og gemme dem i appen. Når du vil holde en pause, trykker du bare på Event, vælger den type pause, du vil holde, og trykker Begynd. Tryk på End, når du er færdig. Har du brug for det, kan appen naturligvis også vise dig vej til det næste stop. Når du kommer tilbage og holder foran ladeskuret, trykker du på Ankommet. Når du har afleveret din trailer, kører du om på parkeringspladsen, og her trykker du Afsluttet og Afsluttet tur. Sværere er det ikke.